Hej Niels, vi er gruppe 2, og vi har senmiddelalderen 1340 til 1536 og kultur og dagligliv. Så hvad skal vi igennem den her lille video? Vi skal have kultur og dagligliv generelt, gøjler og spillemænd, mad og drikke i middelalderen, kvinder i middelalderen og seksuallovgivning i middelalderen. En stor del af middelalderens kultur var det at synde, og der var stor frygt for, at man skulle bruge lang tid i skærsilden. Jo mere man havde syndet gennem sit liv, jo længere tid skulle man så bruge i skærsilden, og det var der rigtig mange, der frygtede. Dette frygt udnyttede kirken på en temmelig smart måde. Det kirken gjorde var, at de skræmte folk med de her historier, og så sagde de til dem, at vi kan bare købe de her syndebreve, og så tæller jeres synder ikke mere, og så skal I ikke tilbringe tid i skærsilden. Det var jo en rimelig smart forretningsmodel. Noget af det, man brugte alle de her penge på, var kirkebyggeri, og det betød, at der kom mange nye kirker, og de kirker, der allerede eksisterede, fik meget ny udsmykning og nye sale og noget. En anden ting, der prægede middelalderen dengang, var indvandring. Det var primært tyske adelsmænd og rigmænd, og derfor blev det danske sprog påvirket voldsomt af nordtysk dialekt, også kaldet plattysk. Så gøjler og spillemænd. Gøjler og spillemænd er ikke unikt for middelalderen. De har eksisteret helt tilbage fra kong Harald Hårfagres hof. I middelalderen vandrede et stort antal gøjlere og spillemænd ind i Danmark, oftest fra udlandet, primært fra Tyskland, men også fra Sverige. De blev hurtigt både meget populære og meget anset. Men det var dog ikke ensbetydende med, at det var trygt at være gøjler eller spillemand. Grunden til, at det var usikkert at være gøjler, var, at der egentlig ikke rigtig var nogen straf for at tæve dig. Så hvis der er nogen, der ikke synes om din musik, så kunne de sådan set bare tæve dig, og så var der ikke rigtig nogen straf for det. Og selv hvis de slog en ihjel, så var bøden for det meget, meget lav. Middelalderens mad kendes fra de kogebøger, som stammer helt tilbage fra år 1200. De viser dog mest, at overklassen spiste, da det var dem, der havde pengene til at lave bøger. I middelalderen var der rigtig mange fastedage. Det skyldte den katolske kirke, der dikterede hver onsdag og fredag til at være fastedag. Desuden fastede man i kort tid inden højtider, og det endte op med omkring 180 fastedage om året. Basiskosten var brød og grød. Det daglige brød det var bagt på ro, men ved festlige begivenheder blev det bagt på hvede. Kvæg og svin blev normalt slagtet i vinterperioden, hvorefter det meste af kødet blev konserveret ved hjælp af saltning. Får og køer leverede ikke noget om vinteren, da fodret var for dårligt, men da man endelig fik mælk, blev det ofte lavet til smør eller ost. Der var stadig mange, der jagede og fik deres kød på den måde. I middelalderen blev der brugt rigtig meget salt, da det blev brugt til at holde kød frisk i længere tid. En kendt myte fra middelalderen er, at de brugte rigtig mange krydderier til at overdøve smagen af råddent kød, men det er nok ikke sandt, fordi krydderier var så dyrt dengang. Det var derfor kun overklassen, der havde råd til at få krydderier importeret fra Asien. I middelalderen blev der drukket rigtig meget øl, men det er ikke ligesom den øl, vi kender i dag, for den var tynd og havde en rigtig lav alkoholprocent. I mange byer var vandkvaliteten virkelig dårlig, og derfor foretrak mange at drikke øl i stedet for vand. Fordi at det vand, der kom i øllet, blev kogt, inden det blev brygget. Man kendte ikke de bakterier dengang, men man havde erfaret, at der var mindre problemer, når man drak øl med sygdom, frem for når man drikker postevand. Kvinder i middelalderen. En kvinde i middelalderen blev kaldt en dannekone, ligesom en mand blev kaldt en dannemand. Øverst i hierarkiet var rigets anselige fruer, altså dronningen, kongens døtre samt de rige adelsfruer. Under dem var borgernes husfruer, og på landet var der bondekonerne, mens man nederst i hierarkiet fandt tjenestepigerne og de fattige. Kvinden havde ansvaret for husholdningen, altså madlavning, vask, produktion af tøj osv. Inden for samfundets øverste lag samarbejdede de adelige ægtepar om administrationen om godser. Fra samfundets øverste lag er der eksempler på, at elitens døtre arvede store godsbesiddelser, da ejendomsretten gik i arv og i Danmark også galt kvinder. De danske middelalderdronninger blev hentet fra hele Europa, da de kongelige ægteskaber var en afgørende betydning i forhold til at sikre
de rigtige udenlandske alliancer. I mange ægteskaber var manden en del ældre end kvinden, og hustruen måtte derfor selv videregøre godset som enke. Hvis en enke ikke havde nogen mænd til rådighed til de mandlige pligter, kunne de henvende sig til kongen, som altså havde en forpligtelse til at hjælpe de, der havde brug for hjælp, også i den sammenhæng enker. I middelalderen valgte man bedrestillede folk ved slutningen af deres liv til at indgå i et kloster for at tjene Gud og samtidig blive plejet i deres gamle dage. Almindelige fattige mænd og kvinder kunne ligeledes finde deres plads inden for klosterets mure som lægbrødre eller lægsøstre. Seksuel lovgivning i middelalderen, altså før år 1849. I Danmark er seksualiteten altid blevet reguleret ud fra 2 hensyn, religion og reproduktion. Det galt også i middelalderen. Særligt i middelalderen var seksuelle forhold, som i dag betegnes som kriminelt, som f.eks. pædofili, ikke betegnet som kriminalitet, ud fra ideen om, at man overgreb sig på et barn, men kun i omfang, at man krænkede slægtens interesser og religiøse normer. Før ægteskabelig seksualitet. Seksuelle forhold mellem ugifte blev betragtet som en krænkelse af samfundets orden og mod ægteskabet, og var kriminelt helt frem til 1800-tallet. Ifølge landskabslovene var det kun manden, der blev dømt i før ægteskabelige forhold, da det var ham, der blev betragtet som ansvarlig for forholdet, mens kvinden bare blev forført og derfor var ikke skyldig i retslig forstand. Kvindens ære blev dog krænket i forholdet, og derfor var en del af mandens straf at betale erstatning til kvindens slægt. Reformationen i 1536 betød, at vægtningen af det jomfruelige blev vægtet højere i forhold til tidligere. Jomfrueligdommen inden ægteskabet blev vigtigere, især i forhold til kristendommen. Hvis en ugift mand og kvinde indgik i et seksuelt forhold, blev det straffet hårdt. Første gang blev det straffet med bøder og offentlig skriftemål, og anden gang lige så. Tredje gang blev manden dømt til døden, og kvinden blev udsat for offentlig æreskrænkelse og piskeslag. Hvis du var gift og var utro, blev du betragtet som hor, og det var en alvorlig krænkelse mod det hellige samfund. Ifølge middelalderens landskabslove var det op til den krænkede ægtemand selv at rejse sag mod sin hustru og hendes elsker, hvis hun havde gjort ægteskabsbrud. Modsat til kvinden, der ikke havde nogen ret til at gøre noget mod sin mand. Ifølge jyske lov havde en ægtemand ret til at dræbe den mand, der var sammen med hans hustru, blot ved at fremvise de blodige laner bagefter. Straffen for hor var første gang ved at få høje bøder, anden gang fik man økonomiske straffe og landsforvisning, og tredje gang blev man straffet med døden. Voldtægt. Både landskabslovene og danske lov skelnede mellem uægtelige samkvem mellem mand og kvinde i forhold til kvinden, om kvinden indgik frivilligt i det, eller om det fandt sted imod hendes vilje, altså voldtægt. Voldtægt og voldtægtsforsøg blev begge straffet med dødsstraf. Dog var det muligt at benåde dødsstraffen, hvorefter at gerningsmanden enten skulle betale erstatning til kvinden, eller skulle han bare gifte sig med den kvinde, han havde voldtaget. Det var dog op til kvinden selv, om hun ville indgå ægteskabet, men ifølge af voldtægten var der stor krænkelse af hendes ære, så de fleste kvinder valgte at blive gift med manden. Forbrydelse mod naturen. 2 former for seksualitet blev straffet ekstra hårdt. Der var snak om sodomi og blodskam, som er seksuelle forhold mellem 2 mænd, og forhold mellem mænd og dyr, og forhold mellem familiemedlemmer. Forhold mellem familiemedlemmer var meget ulovligt, både i forhold til samfundet, men også i forhold til det religiøse. Ud fra religiøs fortolkning var personer beslægtet ud til det 7. led, og det var ulovligt at indgå ægteskab med personer, man var beslægtet med. Det var kun direkte ulovligt at indgå seksuelle forhold, hvis man var nært beslægtet i direkte op- og nedstigende linje, det vil sige forældre og børn samt stedforældre og stedbørn. Disse forhold blev betragtet som omgang mod naturen og blev meget illeset. Både sodomi og blodskam blev ifølge danske lov straffet med dødsstraf, og den skyldige blev derefter brændt på bålet for at slette synden helt.